Jeg er her for at lave nogle tests i forbindelse med seniorlandsholdet. Vi laver nogle styrketests i træk og tryk. Dem, der klarer sig godt her, de er en mulighed for en træningslejr i Portugal i påsken, hvor man så udtager det endelige hold, som skal bruge til World Cup i København. Der er blevet taget nogle billeder i forbindelse med konceptet, der hedder Train Like a Champ, hvor formålet er at promovere seniorlandsholdet frem mod et World Cup, der er her på Bagsværd Sø. Jeg lagde ikke mærke til, at der var en fotograf, der stod og tog billeder. Når vi laver sådan en test, så er det ret vigtigt at være fokuseret på det, man laver. Jeg isolerede mig bare fuldstændig og prøvede at gøre mit bedste, så det lagde jeg ikke rigtig mærke til.